En efterisolering af loftet er en effektiv måde at forbedre husets varmeøkonomi og indeklima. Først hæves gangbroen, så loftet kan inspiceres, efter isoleringen er lagt. For at sikre, at der er den rigtige ventilation til taget, monterer vi vindplader som dem her. Mange ældre boliger har kun et tyndt lag isolering på loftet. Afhængig af den eksisterende loftisolering anbefaler vi en efterisolering på mellem 200 og 400 mm. Når vi efterisolerer et loft, så bygger vi en kasse rundt om loftlemmen, sådan så isoleringen ikke kan ryge ned fra loftet. Isoleringsmaterialet, der benyttes her, er papiruld. Det er genbrugspapir tilsat salte. Isoleringsmaskinen her sørger for at smuldre papirulden, sådan så at det kommer til at ligge jævnt fordelt på loftet.